Okay guys, vi skulle nå at tage slik. Og så har vi det her slik, hvor der kommer drøbe ud af. Og jeg har den her, jeg gider ikke. Men okay, I kan se det. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Ej, I ser det ikke. Ad. Okay, skal jeg prøve? Men. Det smager sådan lidt mærkeligt. Ja. Hvorfor føler jeg det er tyrkisk slik eller sådan noget? Nej, det er Ukraine. Ukraine har noget rigtig godt slik. Ja, Shout out til Ukraine. jeg ved ikke helt, om jeg kan lide det. Men, hvad vil du rate det? Nok. Hvad er det højeste? 10. Nok 4. Ja, jeg vil rate det 5. Fordi det der jelly, det der kommer ud af, det er ikke sådan helt så godt. Men jellyet, det er sådan okay, fordi jeg kan godt lide det konsistent og sådan noget. Ja. Næst er... Hvad er det hjælp? Ej, du har bare spist den her. Ja. Har du ikke smagt den? Jeg vil ikke helt smage det der udenpå. Og jeg fik rød, og hun fik orange. Men skal vi smage den her nu? Ja. Den næste er... Hjælp mig lige. Poma. Pomvæk. Guys, det er det her, som vi kan finde over af. Jeg har åbnet den, det er sådan en. Det er det. Okay, let's try. Det her, det er ikke helt lige mig. Det er rigtig godt chokolade. Og en rigtig god ting, man kan spise. Men mig med det er ikke lige de marcipan-fans, og den smager af marcipan. Jeg kan overhovedet ikke lide marcipan. Nej, men den er okay god. Jeg vil nok rate den. Men den er i hvert fald bedre end den anden. Jeg tror 5 ud af 10. Jeg tager 4 ud af 10. Så har vi... Har du ikke taget sådan en her? Så deler vi bare. Så er der den her. Det synes jeg, det jeg har. Orange ting. Nej, det har vi. Så den her orange ting har vi. Også. Det er sådan en Det ligner chokolade. sådan en Bueno. Ja. Hvordan skal vi dele den? Smager den godt? Du vil elske den der. Det er ikke helt som Bueno. Jeg ved ikke, hvor Det er en chokolade med kokos og creme, tror jeg. Og jeg kan ikke lide kokos, det er også derfor. Og Kokoscreme, tror jeg. Og så har vi den sidste. Og jeg tror, at Maddie må spise den her. Hvorfor? Så det er lige den flødeskum. Hvad står der Så den... I don't know, jeg kan ikke ukrainsk. Og det var min fars ven, der kommer fra Ukraine, der sagde... Vi elsker Ukraine. Ja. Og det ville også være rigtig sejt, hvis jeg kunne ukrainsk. Ja. Også fordi det er et rigtig fedt land. Men der er krig lige nu, men... Ja. Det var også derfor, ham der manden, min fars ven, flyttede til Danmark. Ja, fordi det var sådan krig. Vi kommer jo fra Danmark, så vi kender meget til flødeboller. Flødeboller! Så jeg tror, det er sådan en her, og jeg tror godt, vi kan lide den. Så lad os taste det.
Jeg er lige den her type, guys. Men cremen er ikke så god. Jeg er rigtig meget creme-typen og chokoladetypen sammen med. Jeg kan smage, der sådan er noget. Og jeg kan smage, at Og jeg cremen er ikke så god. Men jeg må ikke spise fløde, så jeg må desværre heller ikke spise den her. selvom hun har taget et bid af den. Guys, hun er helt ligeglad med. Hun er allergisk for fløde. Hendes yndlingsret er med fløde. Næsten alle retter er med fløde. Altså, Maddie kender mig, og det her det er min type. Men seriøst, det kan ikke god. Hvad rater du den? Sådan, hvorfor jeg kan spise det, så det her nok den bedste, jeg har smagt i dag. Jeg tror nok en god 6'er, men jeg må bare ikke spise den. Jeg vil sige en dårlig 6'er. Sådan, det... En dårlig 6'eren er syg med Mandy. Oh. Sorry, guys. Sorry, Ukraine. Det er ikke noget med jer at gøre. Det er bare vores smag, sådan danskerne har nok ikke det samme slik overhovedet. Ja. Eller jo, flødebollen kunne godt være sådan noget. Men creme med meget. Men vi love you, Ukraine, og vi har slet ikke noget imod at Ukraine. Så vi ses.